Og velkommen til Brygger Strik Strikker. Det her det er afsnit nummer 30. Velkommen til jer, der har kigget med før. Og også velkommen til nye, hvis der er nye, der lige er tunet ind her hos mig. Det her det er en kanal, hvor jeg snakker om mit strikkeliv og mit garnliv. Og er du ikke interesseret i det, så skynd dig at finde noget andet. Der er masser af andet at se på ude i YouTube-verdenen. Som sagt, så er det afsnit nummer 30, og jeg tænker lige, jeg vil lige kort præsentere mig selv i dag, fordi det kunne jo godt være, der var kommet lidt nye til, som ikke lige ved, hvordan og hvorledes. Så jeg hedder Anne. Jeg er gift med Henrik. Jeg er 62 år, og jeg bor i Silkeborg. Jeg har tidligere arbejdet som sygeplejerske, primært på barselsafsnit, og været med til at sende de nye familier godt ud i verden. Og det har jeg faktisk arbejdet med det meste af mit sygeplejerske liv og stoppet med i 2015. Og indtil sidste år har jeg arbejdet i garnforretninger. Strik og garn har altid været min store hobby, og jeg trængte til noget forandring i mit arbejdsliv og var heldig at få job i garnforretninger. Først arbejdede jeg hos Tind ude ved Ringkøbing, og siden kom jeg til Flittelise i Esbjerg Vejers og har været der indtil sidste år, hvor vi flyttede til Silkeborg. Så blev det lidt for langt at køre, så derfor stoppede jeg der. Men det var absolut ikke på grund af arbejde, at jeg stoppede. Det var simpelthen den lange køretur. Nå, hvad laver jeg så nu? Nu strikker jeg, og jeg designer noget, og så nyder jeg faktisk også at have tid til at være der lidt for min familie. Jeg har 4 børn. Henrik har 4 børn, og vi har børnebørn. Så vi har jo 8 børn, og en del børnebørn og svigerbørn, så der er noget der, og jeg strikker selvfølgelig også en del til de små pus. Og så glæder mig over, at jeg kan være med til at passe de små og se dem en hel masse. Blandt andet har jeg passet guderne her i februar måned, hvor de havde pasningsproblemer, så Det har jeg nydt rigtig meget. Så har jeg også en gammel mor, som blev alene sidste år. Min far han døde i juni måned sidste år. Og hun har også brug for, at vi er hos hende en gang imellem. Så alt i alt, så er jeg glad for at have tid til det, som jeg nu har tid til nu. Så ja, lad os komme i gang med det handler om. Og det er jo selvfølgelig, hvad jeg er blevet færdig siden sidst. Hvad strikker jeg på nu? Jeg vil gerne vise jer nogle garnindkøb, jeg har gjort. Jeg har blandt andet været på Saltum Uld Festival her i weekenden. Og har købt lidt garn. Faktisk ikke ret meget garn den her gang, men lidt men godt. Og så har jeg et design, som jeg vil vise til sidst. Og snakke lidt om det. Og til allersidst, så vil jeg vise jer en lille giveaway, som jeg vil lave den her gang. Fordi det er sådan, at det her det er afsnit nummer 30. Og jeg har faktisk 1500 følgere på den her kanal. Og det er jeg enormt taknemmelig for og glad for. Så det vil jeg gerne fejre med en lille gave til jer. Og så er det faktisk også 2 år siden, godt og vel 2 år siden, at jeg startede med at podcaste. Så, men det slutter vi af med. Så allerførst, så vil jeg vise jer min Avena, som er blevet færdig. Det er et af de færdige projekter siden sidst. Den har jeg vist ved flere lejligheder, hvor den har været på gang. Nu er den færdig, og jeg synes, den er blevet rigtig god. Jeg kan lige prøve
og rejser mig op, så man kan se, at den er så lang, som den er. Den går cirka ned til, måske lige godt og vel til min talje. Det er sådan, jeg godt kan lide dem, fordi at jeg jo altid har dem over mine kjoler. Og indenunder har jeg en hørkjole med, eller uden ærmer, så der passer den perfekt at have på i dag. Og jeg synes, det er sådan et smukt bærestykke, der er. Jeg har jo modificeret den her opskrift lidt, så den passede til det garn, som jeg gerne vil strikke i. Fordi oprindeligt er den en ret tyk model, og nu kan jeg ikke lige huske, om det er pin 4 eller 4,5, den er strikket på. Det her, det er single merino, så det er en fingering weight garn, jeg har brugt til både til kontrastfarverne, men også i bundfarven. Så det svarer jo til en pin 3-3,5 måske, ikke? Så faktisk så har jeg strikket på pin 3 heroppe i halskanten. Pin 3,5 i bærestykket, hvor det var flere farvestrik. Og så har jeg strikket 3,25 på i kroppen og afslutningen af ærmerne. Så jeg har jo regnet den lidt om, og det vil jo sige, at når jeg har tyndere garn, så skal jeg jo op i størrelse. Og nu er det sådan, at jeg sidder ikke og regner på. For der er flere, der har spurgt, hvordan regner du om. Jeg går ind og ser, hvor meget er brystvin her, hvor mange masker. Jeg ved godt nogenlunde, hvor mange masker jeg skal have i den type garn her, hvis når vi når ned til brystomkreds. Så der går jeg ind og ser på de tal og finder ud af, hvad passer nogenlunde der. Hvad for en størrelse vil så passe. Så det er det, jeg faktisk vælger ud fra. Og så kan det godt være, at jeg nogle gange kommer til at strikke lidt tilbage. Lave lidt om, hvis ikke det lige sådan. Fordi modellerne kan jo selvfølgelig godt være lidt forskellige. Og den her, den har jeg faktisk også, jeg synes, den var ret vid i kroppen, så jeg har lavet lidt indtagninger i siderne. Men heroppe synes jeg faktisk, at det kom til at passe fint. Og grunden til, at jeg har skiftet pin, det er jo, at altså halskanten, den vil jeg jo gerne have sådan forholdsvis stram, så den er strikket på pin 3. Når jeg strikker flere farvestrik, så kan jeg godt komme til at stramme en lille smule, så derfor går jeg som regel en kvart til en halv pindestørrelse op, og så synes jeg, det kommer til at passe, og så går jeg så tilsvarende ned igen, når jeg bare går over til at strikke med en farve. Det synes jeg, det er det, der fungerer for mig. Bundfarven her, den er fra Hand Dyed, og det er en single merino i den farve, der hedder 55. Og det er virkelig lang tid siden, jeg har købt den, så jeg er ikke sikker på, at det er en farve, man kan få igen. Det er sådan en fin lyserød meleret farve. Og faktisk havde jeg sat den sammen med noget andet og ville strikke noget, der blev det faktisk alt for blegt, synes jeg, op til ansigtet. Men i og med, at jeg så har sat lidt knald på her, så synes jeg faktisk, at det går rigtig fint. Og de farver, jeg har brugt her, det er en buket minia, som jeg har købt hos Camijo. I forbindelse med Valentine, tror jeg, fordi det har været sådan helt røde, lyserøde farver, og de var rigtig flotte sammen. De lyse farver, da jeg kom til det og fik strikket det i, så kunne man faktisk ikke rigtig se afslutningen på de her aks. Det er jo ligesom sådan nogle aks, der ligger drejet ned her, ikke? Og så kunne man faktisk ikke rigtig se det, når man kom herud, og det synes jeg var lidt en skam. Så jeg fandt nogle rester garn, jeg havde, og tænkte, det passer nok meget fint sammen med. Og det synes jeg faktisk er blevet helt fint. Mens jeg står op, så vil jeg lige sige, at sådan en single merino, den kan jo, det er jo en entrådet garn, så den kan godt have en tendens til at dreje lidt, og det gjorde den her også. Da den var våd, så kunne jeg godt trække den i fason igen. Og jeg synes, som jeg bruger den, at det ikke er en, som drejer rigtig meget. Men det er der nogen, der gerne vil. Man kan så sige, når det er superrøst behandlet garn, så er det måske lidt nemmere at trække i fason, end noget andet kan være. Jeg beklager.
Jeg har simpelthen haft hoste og været sløj hele sidste uge, så hvis der stadigvæk er lige lidt, så undskyld. Men det er min Avena, og det er jo Jennifer Steingast, der har designet den, og jeg har købt opskriften på Ravelry. Så tror jeg vist ikke, der er mere til den. Og hvad har jeg så fået færdig? Nu kigger jeg lige. Nu må jeg hellere kigge det rigtige sted hen. Jeg har jo i lang tid også strikket på en raste cardigan. Efter en opskrift, der hedder Helix cardigan, og det er Marianne Meunier. Jeg tror, hun er franskmand, så derfor siger jeg det på den måde. At det er hende, der har designet den, og jeg har set den hos La Bien Aimée, hvor hun har haft den på i ens farve. Jeg synes, den er super flot. Og i selve opskriften, når man køber den, så får man både en opskrift med V og med rund hals. Og så er der selvfølgelig knapper ned foran. Så min reste er kommet til at se sådan ud. Og der er 3/4 ærmer. Og jeg har taget en lille smule ind på ærmerne, men det er ikke meget. Den er strikket oppefra, og så har den sådan en fin ravland. Og den vil jeg selvfølgelig ikke gå ind og gå nærmere i detaljer med, hvordan man laver. Men jeg synes, den er rigtig fin i forhold til så mange andre ravland. Jeg kan rigtig godt lide ravland. Jeg synes, det giver noget flot til en bluse eller en cardigan. Så når der lige kommer en ny måde at lave det på, så synes jeg, det er meget sjovt at finde ud af det. Så den synes jeg er rigtig fin. Vil jeg glemte lige at sige med den her, at der er ikke vendepinde i nakken, der er vendepinde nede under bærestykket, altså lige inden man deler til krop og ærmer. Det var bare lige det, jeg ville sige på den, så der går ikke noget i mønstret heroppe. Den her er jo en det med V, så der er ikke noget med nogen vendepinde i nakken eller noget. Ribkanterne, de er strikket på til sidst, simpelthen samlet op hele vejen, strikket det hele på samme tid. Og jeg har jo simpelthen valgt nogle farver ud. Jeg havde en sådan en her, som er en silky merino, en tynd følgetråd, der løber 800 meter på 100 gram. Det er Painters Yarn, der har farvet den her, og farven hedder noget med strawberry, tror jeg. Skal jeg prøve at se. Ja, strawberry ice cream. Og det var egentlig den, jeg havde sat sammen med den lyse hertil, hvor det blev lidt for blegt, synes jeg. Her har jeg så sat den sammen med. Jeg tror godt, I nogenlunde kan se her, hvad den er sat sammen med af forskellige farver. Og jeg havde flere farver, hvor jeg egentlig sådan tænkte, hvad passer egentlig lidt ind i det her. Og det endte med at blive de farver her. Og der er et par stykker mere, som er strikket helt op. Men man tænker jo, at gav vide, om der er nok, når man samler sammen på sine rester. Det viser sig, at der er rigeligt. Altså, jeg kunne strikke en mere, hvis det var. Den der følgetråden, der har jeg brugt en på 800 meter, og så lige taget hul på den næste, så det er ikke meget. Jeg skal lige prøve at se, om jeg har skrevet det. Har jeg vist ikke skrevet ned, nej. Men de er jo så bare sat ind. Jeg vil ikke sige, at de sådan er helt tilfældigt sat ind. Det er sådan ligesom, hvad jeg synes, der lige passede ind til den næste. Og ærmerne, de er ikke ens. Jeg ved ikke, om man sådan lige kan se her. Det er måske lidt svært at se. Hvis nu jeg gør sådan her, så kan man godt se, at de ikke er ens hernede af, ikke også? Og det er helt med vilje, at de ikke er det. Jeg lever fint med det. Jeg lever også fint med strømper, der ikke er helt ens. Vores stribeforløbet ikke er ens. Jeg synes faktisk, at når man nu har en mængde af farver, så synes jeg faktisk, at det kommer jo til at hænge fint sammen alligevel. Jeg tænker ikke over, når der er nok et eller andet, der er helt galt på den her. Så
Sådan fungerer det for mig. Og så har jeg fundet sådan nogle små glimmerknapper at sætte på. På lige at sætte prikken over i alt det her lyserøde. Så den er blevet rigtig glad for. Og jeg er faktisk også glad for, at det ikke er en silkmohair. Det overvejede jeg meget, om jeg skulle sætte en silkmohair sammen med. Men det er jeg faktisk glad for, at jeg ikke gjorde. Fordi jeg synes egentlig, at på en eller anden måde bliver der lidt mere hold i den. Og den bliver lidt mere anvendelig. Jeg synes nogle gange, det der fnuller, det er godt... Jeg kan godt være kørt lidt træt i det. Jeg elsker det også, men ikke for enhver pris. Så Helix Cardigan. Og det var som sagt Marianne Meunier, der designede den, og den har jeg også købt på Ravelry, den opskrift. Strikket på pin 3,5. Så den er sådan... Okay, fast i det. Måske kunne jeg godt have gået højere op i pindestørrelse, men det er helt med vilje, at jeg gerne vil have en, der sådan ligesom var lidt tæt i det. Så kommer mit smertensbarn. Vi er i den lyserøde afdeling. Lige lidt endnu i hvert fald. Det er den her. Gaudi hedder den. Det er Marianne Isager, der har designet den. Og den er i hendes bog. Jeg kan prøve at finde den. Og jeg har faktisk... Sådan her ser den ud i bogen. Og det er den bog, der hedder Et strikkeliv, og det er nummer 1. Jeg tror, der kommer 3 bøger i den her føljeton, men jeg synes, den her... Altså, da jeg så den her model, tænkte jeg bare, den var strik. Og der er også andre fine ting. Det er jo nogle af hendes ældre modeller, som hun har redesignet, så de passer lidt mere til det, vi gerne vil have i dag. I... opskriften, der er den strikket i Isager Tweed, og måske med en alpaka 1 sammen med. Det har jeg ikke gjort. Jeg har strikket i noget knudegarn fra Lønstrup, som jeg købte på Saltum Wool Festival sidste år. I den mest fantastiske farve. Ej, jeg synes simpelthen, den er så flot. Den hedder Rosa Sand, og altså, den er sådan ligesom på... farvet rosa på, eller lyserød, synes jeg jo faktisk, det er på gråt, grøn, en blanding er det sikkert af gråt og hvidt garn. Og den er simpelthen let som en fjer. Altså, jeg har brugt... Hvad har jeg brugt? 300 gram. Omkring 300 gram, tror jeg, jeg har brugt på at strikke den her. Så det er jo ikke meget, den vejer. Grunden til, at det var mit smertensbarn, det har simpelthen været, at jeg havde simpelthen en udfordring med opskriften. For mig var den simpelthen ikke udførlig nok, så jeg har virkelig brugt lang tid på at sammenligne billeder og opskriften, og kan vide, hvad jeg nu skal, og jeg gør, og til sidst er jeg endt med at gøre noget, og jeg synes faktisk, at det er blevet helt pænt. Og der er helt lange ærmer på. Så den her, den bruger... Altså, jeg tror, jeg kommer til at bruge den til vinter som en bluse indenfor, eller en trøje indenfor. Men ellers så er det nu, der vil jeg bruge den som overtøj. Fordi det er jo dejlig lun uld. Så, men jeg synes, det der... Man kan godt forstå, den hedder Gaudi, ikke? Fordi jeg tænker på den der... Det er en domkirke i Barcelona, den der La Sagrada Familia, tror jeg, den hedder. Med de der spir, der går op og op og op, og den er jo ikke endnu ikke blevet færdig. Den har jo været under opførsel, jeg ved ikke hvor mange år. Men det kan det godt minde lidt om, med de der trekanter. Så. Resultatet er jeg rigtig, rigtig glad for. Det må jeg sige.
Og den har jeg strikket på pin, jeg tror den skulle strikkes på pin 4 ifølge opskriften. Jeg har strikket på 3,75. Og jeg har strikket en størrelse L, så det er jo ikke, altså normalt er jeg jo en XL. Og den er rigelig stor. Og det kunne jeg jo godt, altså jeg kunne jo se på det brystmål, der var, at det var den, der nogenlunde passede til mig. Og så tænkte jeg, okay, jeg går lidt ned i pindestørrelse. Jeg strikker kun med en tråd garn. Men det der knudegarn er jo sådan noget, som også ligesom folder sig lidt ud, når det bliver vasket og når det bliver brugt. Så jeg synes, at den er blevet rigtig god. Ja. Så har jeg, nu bladrer jeg lige for at være helt med. Så har jeg en sommerbluse. Og det er, jeg vil ikke sige, at der er jo ikke nogen designer, det er egentlig bare en, jeg selv har. Jeg vil ikke sige, at jeg har designet den, fordi, og der kommer heller ikke nogen opskrift. Det gør der absolut ikke. Jeg er jo ikke en blusedesigner, fordi jeg synes, alt det der med at finde ud af størrelser og regne det hele ud, det tror jeg bare ikke, jeg er helt så god til. Så mit er mest sjaler og ponchoer og sådan noget, som ikke har det helt store regnehalløje. Men jeg har lavet en sommerbluse, hvor jeg er gået ud fra en opskrift, der hedder Cosmos 10, og det er egentlig kun med maskeantallet. Det er det eneste, jeg har taget udgangspunkt i. Så har jeg valgt at lave sådan en vifteudtagning til Ravland. Indtil jeg synes, at nu har jeg det antal masker, jeg skal have, den længde, det bærestykke skal have. Så jeg bare strikket lige ned. Startet med en ret rillekant, og det er der også afsluttet med, både i ærmer og forneden. Jeg har faktisk ikke haft den på endnu, for den er lige kommet fra vask og er blevet tør. Her har jeg strikket i fnuk fra Kleogarn i den farve, der hedder Ungdommens Kilde. Her, den havde jeg et fed af. Så havde jeg to fed af den anden her, og det er en quarter pound merino fra Knit by Moltrup. Og nogle gange så køber jeg et fed, fordi jeg tænker, ja det ved jeg ikke, hvad jeg tænker, at det skal jeg nok finde ud af at bruge sammen med noget. Andre gange så køber jeg to fed, fordi jeg tænker, så kan det sagtens blive til et sjal. Og det kan det jo også. Og her der tænkte jeg bare, jeg har haft det til at ligge i hvert fald et år begge dele, at det kunne godt passe fint sammen de her farver, og så har jeg forsøgt at ligesom melere det lidt ud her. Og jeg har ikke lavet noget helt. Jeg har lavet en lille smule helix-knitting i overgangen mellem de to fed. Men ellers så er det sådan her. Og jeg synes faktisk ikke, der er stor forskel på dem. Så jeg kalder det bare min egen sommerbluse. Og jeg tror, den der fra Klevegarn, det var en garnklub, der var sidste år. Jeg købte ikke så mange af dem, men jeg købte i hvert fald den. Og synes også, den er rigtig fin. Og jeg synes faktisk også, at der er nogle af de blå nister heroppe i den der, som går videre ned i det der. Så derfor synes jeg faktisk, de hænger fint sammen, de to. Forskellige farver. Så, det var den. Den har strikket på pin 3. Ja. Og så er der blevet et sjal færdigt. Og det er et sjal, som jeg har strikket på siden jul, tror jeg. Jamen, det passer. Det har jeg strikket på siden jul. Jeg fik en adventskalender sidste år af Henrik, og det var fra Klevegarn, og det var sådan en, hvor jeg fik to fed fnuk hver søndag. Og en af farverne, det var den her grønne farve, der hedder nåletræ. Og så besluttede jeg mig for at strikke et Brooklyn-sjal, og det er Susie Haugmann, der har designet det. Og det er jo sådan en skæv trekant, hvor man starter hernede, og så strikker man. Man starter hernede. Og så tager man jo ind i den ene side, og ud i den anden side. Så vokser det, men det bliver ligesom sådan
en skæv trekant, men det lægger sig rigtig pænt om halsen. Det har en noget lang snip her, ikke også, men den kan man jo bare lige smide om bagved. Og det er jo bare, det har været genialt. Altså når jeg skulle over og besøge min mor, som bor i Slagelse, så har det bare været fantastisk at have med i toget, fordi der sker ligesom lidt, men det er ikke noget, hvor jeg absolut behøver nogle opskrifter at sidde og kigge ned i. Så man kan godt sidde og kigge ud af vinduet og strikke og høre bog og sådan noget samtidig med. Og så synes jeg bare, at den her farve er så smuk. Måske er det ikke lige en farve, jeg vil bruge så meget her om sommeren, men jeg glæder mig rigtig meget til at bruge den til vinter. Så man strikker jo omvendt glat i hele stykket her, og når man så kommer herop, så strikker man rib. Og så har hun bare nogle fine aflukninger med noget ejekort her, og der er jo også ejekort faktisk i begge sider af sjalet. Så jeg har strikket et for nogle år siden i nogle røde farver, som jeg har brugt rigtig meget, fordi at det netop er har en perfekt størrelse, og er dejligt at have på. Dejligt lige at lægge over, og så derfor tænkte jeg, at det her det kunne så fint blive et nyt yndlingssjal til vinter. Så Brooklyn hedder det, og det er Susie Haugmann, der har designet det, og der kan man købe opskriften på hendes hjemmeside. Ja. Så er der strømper, og jeg har nogle strømper her, og dem viste jeg også, der var de næsten færdige sidste gang. Det er aprils strømper i A Lonely Sock Ladies 2023 udfordring. Og den her farve, den hedder Easter Parade, det gør den ikke. Easter Garden Party hedder den. Og jeg har også brugt den kontrastfarve, der har fulgt med. Det er en farve, jeg købte sidste år til påske. Så jeg synes, den er rigtig fin. Og det er jo en opskrift ud af hovedet. Jeg starter hernede ved med tårn. Og så har jeg lavet sådan en 3-1 rib. Brudt rib er det. Hvor jeg strikker en omgang ret, og en omgang tre ret, en vrang. Og så skiftes jeg bare med de to. Så kommer det til at se sådan ud. Så har jeg lavet en shadow wrap hive, og slutte af med en drejet rib. Det var april måneds strømper. Så er der blevet et par strømper mere færdige, og de hænger her. Det er maj måneds strømper. Og de kommer på den her blogger. Og der er også en nummer to her. Og der besluttede jeg mig for, at det skulle bare være sådan nogle små shorties, eller footies, eller hvad det hedder. Sådan nogle små korte sokker. Fordi det, jeg synes, farven er sådan lidt sommerlig, og så er det også måske meget rart at have sådan lidt korte strømper på, man lige kan stikke ned i skoen. Her har jeg strikket... Kan du huske det? Ja, jeg tror jeg også, jeg har strikket oppefra her med en drejet rib. Og så har jeg lavet sådan en kildehæl, hvor jeg har lavet noget vævstrik for at forstærke hælen. Og kilen er her, og ellers bare ud og så en bundtog. Og det er fuldstændig vanilla, og det er ud af hovedet. Jeg har ikke nogen opskrift på det her. Men jeg synes faktisk, prøv at se, hvor fint... Lones garn, det lægger sig. Jeg synes, det er en fornøjelse at strikke med. Normalt så strikker jeg mine strømper på 2,25. Her der strikker jeg også på 2,25, men jeg tager knap så mange. Jeg plejer at have 64 masker, her tager jeg 60 masker. Fordi Lones garn er en anelse tykkere end noget af det andet strømpegarn. Så synes jeg, det kommer til at passe til mig. Så. Ja. Skøn udfordring, og jeg har lige fundet ud af, at jeg også faktisk har garn nok til resten af året.
Og så får jeg samtidig også ryddet lidt op, og så bliver der plads til noget nyt strømpegarn. Så det er rigtig dejligt. Det var færdige strømper og færdige projekter. Så tager jeg lige lidt at drikke her, inden jeg får det væltet. Og hvad er der så på bindene? Altså, de sidste måneder, der har jeg strikket rigtig meget bluser og cardigans. Altså, jeg elsker jo cardigans, og jeg har nogle projekter, der er ikke startet endnu, men de er snart på vej, og det bliver også cardigans, ja. Der kommer nogle nye opskrifter, som jeg bare, det skal jeg strikke, det er helt vildt. Helt vildt fine. Men jeg er gået i gang med en poncho. Nu skal jeg lige se her, at jeg ikke får lavet kluder i det. Og det er eget design, og det er ikke en, som jeg har strikket før, men lidt med udgangspunkt i maskeantal og noget af det, som jeg har lavet før. Den ser sådan ud med de der riller ned, som er sådan, ja, det er vel nogle små snoninger af en slags, ikke? Jeg kalder den her for stengærponchoen, fordi jeg synes, det godt kan minde lidt om nogle stengær, sådan nogle sten, der ligger lidt ved siden af hinanden, og jeg har lidt planer om, at der er nogen, der kommer til at ligge i kanten. Det ved jeg ikke helt, hvordan det udarter sig, men det vil tiden vise. Der er også lige et lille stengær ude på skulderen med udtagningerne der, og så stopper den faktisk. Men den kommer til at ligge sådan her. Og den er strikket i en strømpegarn og en følgetråd. Og følgetråden, det er også sådan en silke merino fra Painters Yarn. Og den her, den hedder Dusty Rose. Og den ser sådan her ud. Og her strikker jeg på en pin. Min cardigan, der strikker jeg faktisk sådan en her og strømpegarnsrester på pin 3,5. Og her der strikker jeg på pin 4. Og synes stadigvæk, jeg får et fint stykke stof. Og her der har jeg også været inde og kigge lidt i mine rester, og, eller rester, på min, hvad har jeg i skabet, og er der noget, jeg kan sætte sammen, som jeg synes, der kan blive pænt? Og det synes jeg faktisk, der var. Nu prøver jeg lige at sætte dem her på. Så jeg startede med den der. Lige nu strikker jeg med den her, og så kommer den her til sidst. Så det bliver ligesom sådan en fade ned med de her tre farver, sat sammen med den der Dusty Rose. Den her oppe er fra Ullumsorg og hedder Mary Rose, og der er lidt glimmer i, det ved jeg ikke, om man kan se. Det kan jeg, men det er ikke sådan super meget, det er lidt sølvglimmer, der er i. De to andre er fra et yarn, og den her hedder Kærlig Hilsen, og den her hedder Blåbær Muffin. Så den bliver noget mørk, når vi når ned i bunden, og det synes jeg kun, det bliver rigtig fint. Jeg tror, det bliver rigtig godt, det her. Og så har jeg har jo ligesom 800 meter er jo ikke nok, så jeg har to. Og så når jeg ligesom sidder der og fader lidt i overgangen til et nyt, så tager jeg jo simpelthen bare det andet bundt og sætter sammen med. Ellers så bliver det jo for irriterende, hvis man skal sidde og vikle det ud hver gang. Men man kan godt sådan fornemme, at her cirka hertil, der er det den første, den der Mary Rose, og så kommer Kærlig Hilsen, det er den, jeg strikker på nu, og den er lidt mørkere, og så kommer den mørke helt til sidst. Så. Det bliver også et sommerovertøj, og det er også sådan en god, et godt strik at have, hvis der er en film eller noget, altså der får det jo. Undskyld. Det er jo ikke sådan, der foregår super meget. Der er jo også pæne stykker, hvor det bare er glat.
Og eftersom ærmen udtagningen de er slut, så er der kun det forbag. Og der er fire forskellige omgange, man bare gentager. Så jeg ved ikke, om der kommer en opskrift på den. Det vil tiden vise. Måske gør der. Men jeg kalder den jo så stengær poncho indtil videre. Så det er sådan et af mine store projekter. Og så har jeg, jeg ved ikke, hvordan det er gået, men jeg har faktisk en del sjaler på pindene. Det skulle det pludselig være. Jeg har blandt andet også for at blive det rosa, så har jeg en... et lille sjal, som jeg kalder dråbe. Jeg ved ikke, om man sådan helt kan se mønstret. Jo, det kan man måske godt sådan, hvis jeg holder det sådan. Så man kan godt se, at det ligesom er sådan nogle dråber, der falder ned. Det startede oppefra. Nu har jeg så meget på pinden, så det godt kan være lidt svært. Men det startede heroppe. Der er en midtermaske, hvor der bliver taget ud, og så bliver der taget ud i hver side også. Det bliver ikke noget kæmpestort sjal, men mere sådan et, som man lige sådan kan lune sig med. Det er heller ikke sådan et lille skarf, men det bliver lidt mere end et skarf. Så det strikker jeg i noget single merino fra Kemi Jonit i den farve, der hedder Base with Attitude. Og det synes jeg faktisk også er en... Det var et af dem, hvor jeg tænkte, nej, her køber jeg to fed. Så er der til et sjal, og det bliver til et sjal. Jeg synes, det bliver rigtig fint, det her. Og der er ikke, altså, jeg er jo ikke så god til beige. Så hvad jeg ligesom tænkte på, det var nok, at den ikke så særlig beige ud. Og det synes jeg faktisk heller ikke, den gør. Så dråbesjal er også på vej. Og det kunne det så ikke nøjes med at have et sjal på pindene. For jeg har også et ret rille sjal, og det er faktisk noget, som jeg har strikket på og pillet op, og strikket på og pillet op. Og det har været i alle mulige udformninger, både som en trekant sådan, som en skæv trekant, og jeg ved ikke hvad. Nu bliver det en skæv trekant, og nu tror jeg simpelthen ikke, at der bliver lavet om i det mere. Det starter hernede. Og lige nu rynker det lidt, men når jeg får det blokket, så skal det nok rette sig pænt ud. Det her, det bliver strikket i noget garn fra Ullumsår. Bundfarven, den hedder Anneæg. Og den ser sådan her ud. Og så... det, der bliver strikket med sammen med, det er en buket minier. Hun farvede jo sidste år ud fra William Morris mønstre og farver, der lavede hun hver måned en buket. Eller hun lavede også, synes jeg, der var fem. Nå. Hvor er den sidste henne? Det er også lige meget... Nej, det er fordi, jeg har strikket den ene op. De ser sådan her ud. Og de ligger jo ret tæt op af den her. Så lige når man sådan ser, så tænker, det kan fint gå, men de flyder meget sammen. Ja, der var en, som var sådan lidt brunlig i det, og den har jeg strikket i det første stykke, og den er strikket op. Og nu er jeg ved den næste. Og jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge dem alle sammen. Det, fordi jeg tror måske, der er... Den her for eksempel, og den der, de kan godt være pænt tæt på hinanden, så man faktisk ikke rigtig kan se, at det bliver stribet. Men jeg har valgt at stribe, lave en ret rille med en farve, en ret rille med bundfarven. Og når så strikker jeg den op, og den næste har jeg så valgt at lave to med hver farve. Og så kan det være, at den næste bliver tre med hver farve. Det med bundfarven og farven, det ser jeg lige på, hvordan det bliver, når man kommer derop af.
Altså når man har sådan 5 gange 20 gram, så har man jo faktisk 100 gram, så der er jo fint nok til et sjæl. Så, og der er også måske lige overkanten, så det passer måske meget godt med, at jeg ikke har brug for den sidste. Det ser jeg lige på, hvordan det hele det kommer til. Men det bliver sådan meget tone i tone tørklæde, det her. Så, men det, jeg synes faktisk også, det bliver fint nu. Jeg havde sådan en idé om, at jeg ville lave en trekant med en bundfarve, og så lave nogle striber. Det gik jeg så væk fra igen. Jeg synes på en måde ikke helt, jeg kunne få det til at fungere. Men det kan være, jeg kan ved en anden lejlighed. Lige nu, der bliver det her i hvert fald sådan. Og jeg kalder det bare et ret religiøst, fordi det er jo sådan set det, der er. Og der bliver ikke nogen... der bliver en pæn aflukket kant selvfølgelig, men det vil blive uden nogen andre kanter på og flæser og noget som helst. Det vil blive fuldstændig plain. Så... Det var sjæl nummer 2. Det synes jeg så ikke var nok. Jeg har faktisk også et mere, som jeg måske vil vise ved en anden lejlighed. Det vil jeg i hvert fald ikke gøre i dag. Men i går, så fik jeg virkelig lyst til at slå op til et mere. Og jeg tror lige, jeg skal finde min iPad. For lang tid siden så jeg et sjæl, der hedder Sirenia. Og det er en Norikoho. Så sådan der ud. Det er lidt svært at se her rigtigt, hvordan det er. Man kan egentlig bare mest se kanten, ikke? Men så er der faktisk nogle små mosaikker. Der er ret riller, og så er der mosaikker, hvor man blander 2 farver op langs, inden man når til kanten. Og jeg har valgt at strikke med de her 2 farver. Så det minder jo faktisk lidt om de farver, hun har strikket det i. Hvis man gerne vil se opskriften, så... Altså, det hedder Sirenia Shawl. Så kan man gå ind og se det. Også der er også en udgave, hvor det er... En rød og en sådan bordeaux-rød og en lys, det er også virkelig flot. Og hvis man, jeg tror det hedder Norikan Knits, der kan man finde opskriften på Ravelry. Den her, det er Camajo's Favorite Mug fra Camajo Knit. Den her er en farve, jeg købte i Sverige sidste år på Øland. Et firma, der hedder Nutritious. Og den her farve hedder Sakura, og sådan som jeg lige, det kan godt være, jeg er lidt forkert på den, men jeg tror altså, det har noget med kirsebærblomstring at gøre, det der Sakura. Og jeg synes faktisk også, at de farver, de godt kan minde lidt om det. Så de 2 sætter jeg sammen, så det bliver sådan rigtig, rigtig, rigtig fors. Jeg er ikke kommet så langt endnu. Og det er jo det samme, hvor det bliver en skæv trekant. Så jeg starter med ret riller hernede, og så kommer det der mosaikmønster. Nu skal jeg lige se, om vi er på ret siden, eller hvad det er. Det nu viser jeg den pæne side her. Og det kommer så deropad med forskellige mellemrum, tror jeg. Og så bliver det afsluttet, så bliver det den lyserøde, det bliver afsluttet med, det bliver kanten. Men det tror jeg altså også bliver rigtig fint. Og jeg synes faktisk, at kanterne her bliver super flotte. På begge sider. Også den, hvor man tager meget ud. Og det skal selvfølgelig også blokkes det her, for at det ikke krøller sig alt for meget sammen. Så det her det er sådan et, jeg virkelig, det har jeg bare lyst til at gå i gang med hele tiden. Så ja, det var jeg måske ikke så længe, før det er færdigt. Det var det. Nej, så har jeg også... Skal vi se her. Så har jeg også et par strømper. Og den ene er færdig. Den ser sådan her ud. Og det er...
Curious Handmade, de har lavet sådan nogle sock societies, hvor de udgiver, man køber samlet en 6 opskrifter, og så ved man ikke, hvad man køber. Men man får så en gang om måneden i 6 måneder, så får man en opskrift, en surprise opskrift. Og det var jeg med til for, forrige år, tror jeg. Sidste år havde hun nemlig ikke noget. Men 4'eren var der forrige år, hvor jeg strikkede med på de der 6 strømper, og jeg synes, at det er forskellige, og de er fine. Hun skriver meget, meget udførlige opskrifter. Altså, det er simpelthen pind for pind. Så når man får opskriften, så fylder den virkelig, virkelig meget. Jeg printer det ikke ud. Jeg har det bare liggende i min iPad. Og ser opskriften der og bladrer hen til størrelse medium, som jeg strikker. Og følger opskriften. Så hun strikker som regel altid oppefra. Og det er den her også med drejet rib. Og så kommer mønstret ned, og så er der en kilehæl, og her er det en, hvor det også er vævestrik. Og kilen ud, og så en bundtog. Det her, det temaet er sådan en raritetskammer, med sådan lidt obskure ting, som man går og gemmer på, og jeg tror sådan meget i gamle dage, måske i Victoria-tiden, havde man sådan en raritetskammer, hvor man havde sådan lidt, måske også tenderende til lidt uhyggelige ting gemt. den hedder Shadowbox Socks. Og på opskriften, der er, det sådan, der er den helt mørk, og med det der mønster, det er også rigtig fint. Jeg har valgt den her fine farve, som er fra Ladybug Yarn, i den farve, der hedder Primrose. Fordi jeg havde lyst til at lave en sommerstrømpe. Og jeg er også i gang med nummer 2. Den er så langt. Så må ikke jeg godt kan nå at strikke 2 par strømper om måneden. Det tror jeg godt, jeg kan. Så, fordi det er jo så fra her fra maj. Og så et halvt år frem, at jeg får en strømpeopskrift. Fra Curious Handmade. Og man kan jo sagtens melde sig til stadigvæk, hvis man har lyst til at være med i det. Og jeg synes, hvis man er lidt luren ved engelske opskrifter, så er sådan en strømpeopskrift måske en god en at starte på, fordi, og netop hendes, fordi de er så udførligt. Altså, man er ikke i tvivl. Der står, hvordan man skal strikke ribben her, og så står strik de næste 15 omgange sådan. Og så står der simpelthen pind for pind, hvordan man gør hele vejen ned. Hvordan du laver hælen, hvordan du laver tåen, hvornår du skal starte på ditten og datten. Så nogen bliver vældig irriteret over, at hendes opskrift er så lang. Jeg har ikke noget problem med det. Jeg har bare vendet mig til, at det er sådan. Hun har også nogle gange lavet nogle sjæls kærls, hvor Mystery Knit Alongs, hvor hun har... Det er jo det samme, hvor hun også skriver pind for pind, hvad man skal gøre. Så det er hendes måde at skrive opskrifter på. Så det kan jeg kun anbefale at være med i. Jeg synes, det er sjovt at få nogle nye opskrifter, nogle nye strømpeopskrifter. Og det er jo ikke, fordi jeg ikke har strømpeopskrifter. Det har jeg jo. Også masser, som jeg bare har gemt og ikke fået strikket endnu. Men nu måske kommer den en dag. Så det her, det var den sidste. Og hvis også det sidste, jeg har på bindene, tror jeg. Så har jeg noget, jeg gerne vil vise jer. Allerførst, så I ved jo, at jeg... De andre måneder har købt månedens fugl hos Camageo Knit, som hun vælger en dansk fugl. Og så inspireret af dens farver, farver hun et strømpesæt. Og jeg tror godt, jeg kan tillade mig at vise mig måneds fugl, for den er sendt ud. Det er Skovskaden, og den ser sådan her ud. Og hvis man har et billede af Skovskaden, så har hun virkelig... været dygtig til at ramme de farver. Og der er altid 2 minier med, så kan man jo
gøre med det, hvad man vil. Jeg har valgt ikke at strikke i det. Jeg tror, jeg vil samle dem alle 12. Jeg vil rigtig gerne have dem alle 12. Og så samle dem og se, hvor fint det ser ud. Og så er det nok noget af det, jeg går i gang med at strikke af næste år. Men indtil videre, så ligger de på lager. Og jeg kan gå og kæle lidt med det. Men det er Skovsgaden for maj måned. Og så har jeg jo også været i Saltum. Og det var jeg lørdag, og der var mange mennesker, og det var rigtig hyggeligt, og jeg vil sige, det var rigtig hyggeligt, og tusind tak til jer, der kom hen og sagde hej, og det var dejligt at snakke med jer, og I ved jo selv, hvem I er, hvor vi har hilst på hinanden, så gør det endelig, hvis I ser mig nogen steder, kom endelig hen og sige hej. Så det var dejligt. Men der kom også lidt garn med hjem. Blandt andet lidt fra Unica Garn. Og Unica Garn holder til op i nærheden af Tværsted. Det her, det er håndfarvet luksus til dig. 100% lambswool, og det løber 450 meter på 100 gram. Og der købte sådan en gul farve på også gråmaleret garn. Nærmest sådan lidt grønlig ser den ud. Jeg tror også, den kan blive rigtig flot strikket op. Og den forestiller jeg mig, der måske kunne blive en cardigan ud af. Og der købte jeg de tre her. Så var der den her flotte blågrå. Der var et fede tilbage. Og det var jo sådan lidt ærgerligt, fordi jeg ville jo godt have haft i hvert fald tre. Men jeg kunne ikke lade den ligge, så den kommer også med mig hjem, og den kommer til at være en stribefarve, en mønsterfarve, et eller andet i noget. Eller også kan den blive til et par vanter, eller det skal nok blive brugt. Den er simpelthen så flot, den her. Og det er også, den er farvet med indigo, den her, og den anden her, den er farvet med regnfang. Så det er jo plantefarver, det her. Det kom med hjem. Og så var jeg i forrige uge på tur med Kirsten, en af mine naboer, eller en, som bor tæt på mig i hvert fald. Og der var vi hos Nordisk Garn, som bor lidt uden for Silkeborg. De har virkelig Nordisk Garn. De har garn Færøsk Garn, de har Navia, de har Istex, de har Rauma, de har Hillesvug, så det er virkelig Nordisk Garn, de har. Og der købte jeg noget Rauma Finuld med hjem i den her fine farve. Den hedder 466. Og så vil jeg bruge den som mønsterfarve til en kofte fra koftebogen. Bundfarven havde de ikke. Men den ville de have på Saltum. Så der var jeg inde og købte den i bundfarven. Så de to bliver strikket sammen. Og nu skal jeg vise jer, hvad de skal strikkes sammen til. Jeg tror, Karin og Frauke havde for sidste år, var der måske en samstrik, hvor de skulle strikke nogle kofter fra koftebogen. Det er noget, jeg aldrig er med på. Og jeg ved, der er mange, der har strikket den her. Nu når jeg så også med på den bølge der, hvis ikke den er ved at være klinget af. Den hedder Gammel Sandvik Kofte. Og hvis nu jeg holder på den sådan her, så kan man se den uden at se opskriften. Og det bliver den lyse bundfarve, og den her. Den her er jo lidt mere sådan orange i det, eller sådan rust. Det er nok ikke lige så meget mine farver, men den her røde, synes jeg, kan blive rigtig flot. Og det er nok ikke noget, jeg går i gang med sådan lige med det samme. Men jeg vil rigtig gerne have den færdig til jul. Så måske bliver det et juli-juli-projekt. Måske et projekt, jeg tager med på ferie og strikker. Jeg skal til Shetlandsøerne på sommerferie, og det glæder mig bare så meget til. Og jeg er begyndt at gå og tænke lidt på, hvad jeg skal flyve. Så jeg har jo ikke oceaner af plads til garn, og måske kommer der også lidt garn med hjem. Det kan man aldrig vide.
Men jeg skal jo da i hvert fald have noget at strikke på. Så det kunne godt være, at det var det her, der blev mit juli-juli-projekt. En cardigan, en kofte til mig selv. Så det var det garn, der kom med hjem fra, fra Saltum. Da vi var ude hos Nordisk Garn, der... Jeg har det ikke lige ud. Der købte jeg det her med også. Også sådan en rosa farve. Og det er lammeuld fra Raumat. Ja, lammeuld hedder det. En farve, som udgår. Så den købte jeg bare, fordi jeg synes, den var virkelig flot. Og jeg tænkte, men lad mig få den med hjem. Og den løber lidt længere. Den løber 250 meter på 50 gram. Så derfor tænker jeg, at de her 6 nøgler, det rækker fint til en cardigan til mig, eller en bluse, eller hvad det bliver til. Så. Det, nej, jeg har der mere for Saltum. Der var en lille båd, der hedder Weeds and Wool. Jeg købte garn fra dig hende sidste år, og i år nåede jeg med at købe sådan en lille pose, som hun plantefarver garn, og alt, hvad hun laver, er økologisk. Og jeg har købt sådan en lille fin pose med hjem. Og står der, hvad den er farvet med? Den er syd og brugt... nej, der står ikke, hvad farve den er farvet med. Men jeg synes, den er rigtig fin. Og så var jeg også forbi Birte Sahl. Og hun laver jo simpelthen de flotteste knapper. Og jeg har ikke noget, jeg lige sådan skal bruge de her knapper til, men de er kommet med mig hjem, og der er også nogle... Lad mig se, når jeg vender dem sådan her, så er det måske bedre. Det er de knapper, der er kommet med mig hjem, og jeg ved, dem jeg købte sidste år, dem har jeg allerede brugt til i forskellige projekter, så... Det er ikke sikkert, at de er brugt om et år, men det gør heller ikke noget. De skal nok blive brugt til noget. Så var der vist heller ikke flere. Og jeg glemte lige at vise den her lille. En lille gave fra Camille Jonet, eller Camilla, fordi en lille gave fra mig. Tak fordi du køber mine fugle. Så den sendte hun med, en lille glimmergås. Så tusind tak, Camilla. Så er det sådan, at Karin Hørkilde fra Flittelise og jeg, vi har haft en et garnværksted, som vi har haft her hen over jul. Ikke engang husker, om vi startede i... før jul, eller vi startede lige efter jul. Det er også fuldstændig lige meget. Karin, hun har lagt nogle videoer ud, hvor vi snakker om vores designs, så dem kan man altid gå ind og finde på Flittelises kanaler. Og se, hvordan er det her blevet til? Hvorfor nogle idéer har vi haft? Hvad har dogmerne været? Og vi har lavet hver vores tørklæde, og hvordan endte de med at se ud? Og jeg har faktisk lavet en lille video herhjemme også, inden jeg afleverede mit til Flittelise, men af en eller anden grund er jeg kommet til sletten. Så det beklager jeg. Jeg kan ikke vise selve tørklædet, fordi det er, har jeg givet til Flittelise, fordi det er blevet årets vejerssjal. Det er jo sådan, at i vejers, der bliver der designet et sjal hvert år, og det har det været i mange år. Og jeg har været heldig at få lov til at lave det et par gange, og også i år. Så dogmet var, at vi skulle strikke i merlin fra Isager, primært fordi der var kommet sådan nogle rigtig fine farver. Så de har en stor farvepalette i merlin, og det er også et garn, som Isager lidt bruger som sommergarn. Så derfor synes jeg sagtens, man kunne lave sådan et sommersjal ud af det. Og jeg har valgt jeg sætter et billede ind. Fordi jeg har trods alt stadigvæk nogle billeder af det,
så kan I se, hvordan det er. Og ellers så gå ind på, på Flittelise og se, hvordan og hvorledes i de videoer, der ligger der. Mit er blevet et trekantsjal, strikket fra side til side med udtagninger til midten, indtagninger igen, og det er strikket i retriller i farve 41, er bundfarven, og så har jeg hæklet kant på, og jeg er jo ikke en stor hækler, men synes, jeg skulle prøve noget nyt, og har arbejdet meget frem og tilbage med den der hæklede kant, fordi jeg vil jo gerne have, at jeg synes nogle gange hæklet, det godt kan blive sådan lidt fast i det, og lidt ueftergiveligt, og det synes jeg jo ikke et tørklæde skal være. Så derfor er det også strikket på tyndere pinde, end det er en hæklenålen. Det er, der er gået et halvt nummer op i hæklenål, for at det også bliver lidt løsere i det. Og man skal virkelig være opmærksom på, og det skriver jeg jo selvfølgelig også i opskriften, at det ikke bliver for fast, ikke? Men der er så forskellige masker. Det er fuldstændig gængse masker. Der er ikke noget mærkeligt i det, fordi det kan jeg slet ikke finde ud af. Jeg kan godt hækle stangmasker og halve stangmasker og sådan noget, og det er også det, det er blevet til. Så dobbelte stangmasker. Og så bliver der ligesom sådan lidt en lille muslingekant til sidst. Men der er så tre kontrastfarver, som man hækler på, og det er den hvide, der hedder 010. Og så er det en lyserød, der hedder 61, og så er det den, der hedder 4S, som er sådan en grå, en mørkegrå farve. Så det er blevet årets vejersjæl, og det er jeg er vældig stolt over, at jeg har fået lov til at lave i år. Så jeg ved, at det bliver udgivet på onsdag den 17. maj, og der kan man gå ind og købe opskrift og garn hos Flittelise, både i butikkerne og på webshoppen. Man kan købe med garn, man kan også købe opskriften uden garn, men det er hos Flittelise, det foregår. Så jeg vil gerne have vist jer sjælet her, men som sagt, så skal det jo ligesom være klar i butikken, så det er i Flittelise. Men årets vejers sjæl. Og så er vi kommet til allersidste punkt, og det er jo, at jeg gerne vil sige tusind tak til jer, der følger med, som abonnerer på den her kanal, og som liker og som skriver til mig, og jeg bliver simpelthen så glad hver gang, at det her dejlige strikkefællesskab er aktivt. Og så er det jo så også podcast nummer 30, og så videre og så videre. Og det vil jeg gerne fejre lidt med at udlodde noget til jer, en lille præmie. Det her, det er en buket minier fra Camajo Knit, og det er strømpegarn i de her fine farver. Og dem kan man jo bruge til... Ja, man kan bruge til sjaler. Altså mit retrille sjal, det er jo blandt andet lavet i sådan noget, så skal man jo bare finde en bundfarve. Man kunne også strikke mit lille stjernestribe sjal. Der kan man også bruge minier til. Man kunne lave sådan noget som det her. Der er virkelig mange muligheder. Altså der er mange mønsterstrikkede bluser, hvor man kan gå ind og bruge minierne. Det er trods alt 20 gram i hver lille mini her. Så jeg synes, det er nogle meget, meget fine farver, der er her. Så det kan blive til en af jer, og hvad skal I så gøre for at vinde sådan et her? I skal ikke gøre andet end at skrive en lille kommentar nede under det her afsnit. Så trækker jeg en vinder til næste gang og får det her sendt afsted til jer. Og betyder så også, at den her gang, der vil jeg ikke svare på det, I skriver. Jeg sender jer bare et hjerte. Så bliver det nemmere for mig at trække en vinder. Ja. Og med det, så tror jeg, at jeg vil sige tak for nu. Og jeg ønsker jer en rigtig dejlig Kristi Himmelfartsferie. Vi håber, at vi får dejligt vejr, og
kan komme ud og nyde det, og komme ud og sidde og strikke ude. Og ja, strikketøj, det kan man jo have med hvor som helst. Så tak for i dag. Tak fordi I har kigget med, og have det godt til næste gang. Hej hej!